Sebastian, jeg spurgte din holdkammerat om, hvordan det føles, efter sådan tager dem. Det bliver også nødt til at vide. Hvordan, da det sidste strafspark går ind, hvordan føles det? Det føles dejligt. Vi har været igennem så mange kampe, mange hårde kampe. Ekstremt hårdt. Og dejligt, endelig at få pokalen med hjem. Hvad betyder det for jer, at I nu ender med at tage pokalsejren her i dag? Det er dejligt for klubben, for holdet, fordi det er en af vores sidste kampe med holdet. Så det er kæmpestort. Det er kæmpestort. Din egen præstation på banen, hvordan synes du, det var at spille mod Hjortøj? Jeg føler, at jeg spiller en god kamp, en hård kamp, og går ned i en masse dueller, som jeg egentlig vinder. Så jeg synes, jeg spiller en god kamp. Sidste spørgsmål. Jeg har godt spurgt nogle af de andre om dem, derfor kan du også godt få spørgsmål. Hvad er det, der gør, at I kommer tilbage i den her kamp? For det så sort ud bagud 0-2, og første halvleg var lidt svært for. Jamen, det er viljen. Vi er kendt for viljen. Vi er kendt for at være bagud og komme tilbage. Og så det gør vi igen. Vi viser bare, hvor stærke vi er. Stort tillykke med sejren. Tak.